Hej Karoline. Jeg vil gerne sige noget til dig om centrifugal og centripedalkraft. Og til det så har jeg noget gammelt legetøj frem, for jeg kan visualisere det bedst muligt. Så når vi bevæger os rundt her i en cirkel, så sker der nogle ting. Fordi man kan jo se, at vi ikke bevæger os i en lige bane. Så i forhold til Newtons anden lov, så har vi, at hvis at der ikke er et system, det ikke bliver påvirket, så vil det bevæge sig i en ret lige linje. Sidst jeg tjekkede, så er en cirkel ikke særlig lige. Og det kan vi også se her med, at toget her, det bevæger sig rundt i en cirkel, og det bevæger sig ikke lige. Så hvis det var, at vi kigger fra lige her, vi tager lige et snapshot her, så kan vi se, at kraften går lige her mod mig. Og det er kun på grund af, at vi har skinnerne her, som der holder den inde. Så når at den tog prøver at komme ud, så rammer det kanterne af skinnerne, og så resulterer det i en kraft, der går ind mod centrum. Det er centripetalkraft. Vi ser lige der. Og det er en reel kraft, som vi kan se, og det er ved det ikke-inertielle referencesystem. Altså vi kigger sådan ret meget sådan lige på det, bare som det er. Centrifugalkraft, det er noget, som vi kan føle. Så når det er, at man sidder i en rutsjebane, og man så hvis jeg nu holder min telefon, og jeg sidder i en rutsjebane, og vi lige pludselig drejer til venstre, så kan jeg lige pludselig mærke, at sådan, det føles som om min telefon er i hvert fald væk fra mig. Det er jo ikke fordi, at det føles som om der er en kraft, der peger. Hvis jeg nu stod her og holdt min telefon, så vil jeg kunne mærke, at der er en kraft, der går den der vej, som skubber min telefon den der vej. Det er bare det, at det ikke er en reel kraft, men det føles bare som en kraft, fordi at mit referencepunkt nu er blevet ændret, så nu er vi et inertielt referencesystem, som gør, at når jeg står her, så på et tidspunkt, så kan man så føle som om, at det er mig, der er referencepunktet. Jeg bevæger mig i en lige linje, og så er det min telefon, der prøver at bevæge sig den der vej, for at komme ud fra det. En ikke-inertiel referencesystem, så prøver den bare at følge Newtons anden lov, og følge den her rette bane bare ud fra cirklen. Men i det her tilfælde med centrifugalkraften, så kan vi så se, at hvis vi fra den her perspektiv, så står jeg stille, og så kan jeg mærke, at min telefon begynder at ryge væk fra mig. Altså der kommer en kraft den her vej. Så kommer der så en modstående kraft, hvor jeg holder fast i min telefon og holder den ind til mig, som går ind imod, for at sørge for, at min telefon ikke ryger væk fra mig. Men det er så centrifugalkraften, det er så en modsatrettet. Altså det er en kraft, som går væk fra centrum af cirkelbevægelsen, mens vi har centripedalkraften, som går mod, og det er så den, som sørger for, at det her meget flotte tog, det bliver i sin bane, som det skal.